En af de ting, der vinder mere og mere frem i Europa, det er vans. Eller kassevogne, som de også kaldes derhjemme i Danmark. Fordi det er faktisk ikke meget andet end en kassevogn. Det, jeg står for nu, det er en Knaus Boxstar 600 MQ. Og den hedder 600, men det betyder altså ikke, at den er 6 meter lang. Den er faktisk 5 meter og 99. Og det gør, at man kan køre over broer til den almindelige personbilsbetaling. Man kan køre med færger, uden at man skal betale ekstra. Så den her længde under 6 meter, den er meget, meget eftertragtet. En stor fordel ved kassevognene her er også, at det fungerer jo som en normal bil. Man kan køre den ind i store byerne, man kan køre ned og handle med den. Den kan bruges som familiens enten første eller nummer to bil. Det er rigtig, rigtig praktisk. Den, jeg står foran her, det er som sagt en Knaus. Og den har 115 hestekræfter og er bygget på Fiat chassis. Den har en rimelig god lastehævn omkring 400 kilo, så man kan faktisk have plads til meget, meget bagage i den. Hvis man kigger ind i den, så har den en komfortabel sædegruppe. Den har et rimelig praktisk køkken. Der er selvfølgelig alt, hvad der skal være. Der er koldt og varmt vand, og der er køleskab, der er det hele. Og i midten, så har den det her lidt specielle badeværelse med den her rundel, så man lukker faktisk hele midten af autocamperen af, og der kan man så bade. Fordelen ved det er, at man ikke får sjasket resten af toiletrummet til, for det er inde bag ved det her afluk. Det er en meget praktisk ting. I bagenden af den er der en tværstillet dobbeltseng, og der er rigelig plads til to mennesker. Og det virker som om, det er en ret komfortabel madras. Det praktiske med den her indretning er jo, at man kan komme til det hele bagfra også, og der er de to dobbeltdøre, der er. Og det gør, at man kan klappe den her dobbeltseng op, og man kan bruge rummet til bagage, enten under transport eller til hverdag, hvis man skulle have behov for det. Fordi der er den lille ulempe, hvis man sætter en cykelholder på den her, så kommer den over de 6 meter, og så skal man altså betale det lidt mere for at køre over broen eller køre med færgen. Men ellers kan man opbevare cyklerne inde i vanen under transport. Kassevognen her, den kan ses hos PB Autocamper.